Jamen, nu sidder vi så her i kolonien. Det er i Roskilde. Det er et lille stykke fred på jord. Med høje hække. Ej, ikke højere end 1,20 m i forhaven og 1,80 m i baghaven, fordi man skal kunne se ind og se, hvad naboen laver. Det er meget vigtigt af en eller anden årsag. Men selvom vi er sådan lidt på kant med formanden i foreningen, så lister folk alligevel rundt derude og kigger ind og så siger, nej, hvor har de bare en dejlig have. Og det er også rigtigt, det har vi. Vi har en rigtig dejlig have. Og jeg er desværre nok nødt til at klippe min hæk i dag, desværre, fordi det er sidste frist. Så det kan være, at der bliver lidt påsyn her, mens jeg klipper hækken så meget mindre, fordi det går jo ikke, vel? Det går jo ikke. Nej. Jeg har skrevet digte i 26 år. Og det var sådan lidt tilfældigt, det der med at komme i gang. Så bare sådan noget med at skrive, og det har en form, der passer mig, det gør mig glad. Og det skriver næsten sig selv. Og pludselig så er der bare en hel masse. Og jeg kan mærke, at jeg har lyst til at gå tilbage til det, og gøre det bedre. Og jeg har lyst til at skrive mere, og bunken vokser. Og pludselig en dag, så er der bare et eller andet, som vil noget andet. Og jeg mødte jeg Paul Borum på Krasnopolsky Caféen i København. Og var ikke særligt sådan duperet eller duperbar, og gik hen til ham og sagde, jeg har nogle digte, hvad gør jeg med dem? Og så sagde han, send dem til mig. Og så sendte jeg ham 100 digte. Nej, det gjorde jeg ikke, passer ikke. Jeg sendte ham 30 digte. Så skrev han til mig, send mig 100 til. Og så sendte jeg ham 100 digte til. Og så sagde han, kom op til mig søndag den. Han boede i Havnegade. I et bibliotek, nærmest. Og så havde han udvalgt nogle af 30 digte. Og jeg pillede nogle digte ud, og satte nogle digte ind. Og så sagde han, så klarer jeg den herfra. Og så gik han til borgen og sagde, hør her, der er en her, som vi skal udgive. Og så blev det til en bog. Så pludselig var der en bog. Hvad fanden var det? Altså, hvad var det? Jeg havde udgivet en bog. Og der gik ikke særlig længe efter bogen var udgivet, før forlaget sagde, har du noget mere? Så sendte jeg dem et manuskript. Så var der en bog til. Nu havde jeg udgivet to bøger. Jeg sagde, det er vejen frem. Og det var jo egentlig bare at fortsætte med det, jeg havde gjort. Skrive. Fordi jeg havde lyst til det. Men de ville sgu ikke tage noget af det. Så der gik 5 år, før den næste kom. Og det var så på Gyldendal. Og der var jeg simpelthen så træt af hele det der forlagsbranche lort og af afvisningerne og en vrede og en irritation og en I kan eddermukke med at rende mig, som jeg tror mange digtere og forfattere oplever efter afslag nummer 1000 eller hvad det nu er. Så jeg tog fuldstændig hånd om den samling og afleverede et trykkefærdigt manuskript
på film, så det var simpelthen helt færdigt. Det var fuldstændig til at proppe i en trykpress. Så alle de fejl, der er i det manuskript, inklusive undertitel, som er stadig forkert, det er mit. Men jeg vidste stadigvæk ikke, hvad det ville sige at udgive bøger, fordi jeg sad bare i den ende, der hed den producerende. Der var en masse ting omkring det, som jeg refererer til meget løst, som Parnasset, som er redaktører, anmeldere, litterater, altså læsere, som ved noget om litteratur og som udtaler sig om det. Sådan plus kulturinstitutionerne, legatuddelere, en stor sky, som ligesom sådan var derude, og jeg var her. Og hver gang jeg skrev en ansøgning for at få del i de der legatmidler, så var det sådan noget, hvad fanden skal jeg skrive? Hvad skal der stå her for, at de kan se, at jeg mener det seriøst? Så de kan give mig nogle penge, så jeg kan få noget arbejdstid. Og jeg har aldrig knækket den kode. Aldrig. Mit indtryk i dag er, at man taler til de tre, der sidder i legatudvalget, som jo skifter hver tredje år. Og man taler til deres præferencer. Og det er det. Så man er heldig, eller uheldig, eller en del af Parnasset. Danmark er jo et land, som bryster så meget af tage vare på litteraturen. Vi har den her biblioteksafgiftslovgivning, hvor forfatterne får del i en pulje efter hvor mange sider, der står af deres bøger rundt omkring på bibliotekerne. Det bliver så ikke ganske nøje optalt. Det er sådan et overslag over bøger, som er registreret. Så der kan man så få et lille beløb hvert år. Eller et stort beløb, hvis man er meget sælgende til bibliotekerne. Og jeg troede, at det var en hensigtsmæssig fordeling. At det ligesom var fra samfundets hjerte til dets forfattere. Men så blev en af mine gode venner uddannet bibliotekar. Og da han var færdig, så fortalte han mig, at det, som man kaldte altidighedskriteriet, det fandtes ikke længere. Nu hed det FU. Forventet udlån. Det var det, man købte ind efter. Forventet udlån. Og det betyder så, at den litteratur, som er lidt langsommere, ligesom forskellen på junk food og slow food, som vi kalder det i dag. Den litteratur, som er slow kunst, langsom kunst, at den begyndte at forsvinde fra bibliotekerne. Og med den forsvinden, med den udblivelse, altså det, at de købte færre og færre titler, hvilket fik forlagene til at trykke færre titler, betød, at der faktisk ikke var den opbakning fra kulturen, som jeg troede, var. Så selvom at jeg havde svært ved at gennemskue den der sky, som er Parnasset, så havde jeg dog en tro på, at at der blev taget vare på forfatterne. Men det viser jo, at det bare var en pose penge, og at bibliotekerne kunne skalte og valte med dem, som det passede dem.
så der faktisk ikke er en politisk opbakning, hverken på den ene eller på den anden side. Men det hele er overgivet til en pose midler til forfatterne, som bibliotekerne og lektørerne er dem, der i sidste instans afgør, hvem der skal have penge. Det er en stor skuffelse for mig, at det er sådan. Fordi i min ideelle forestilling om et samfund, der engagerer man sig og interesserer sig for sine kunstnere, sine forfattere. Man kan se, at jeg kan se, måske tager jeg fejl, at andre har det på samme måde. Fordi med internettets tilkomst er der jo opvokset en masse små netværker af kunstnere, forfattere, alt der kan digitaliseres på forskellige niveauer af, hvad skal man kalde det, kvalitet, det kan man godt sige. De klarer det selv. De udbreder det selv. Men det er så ikke med samfundets opbakning. Det er med folkets eller menneskers opbakning. Så den opmærksomhed, der har været på kunsten og kulturen, den skabende kultur, den bestandigt skabende kultur, den der hele tiden skubber og bliver ny, den kommer ikke længere oppefra. Vi er væk fra oplysningssamfundet og gået over til, at folk de understøtter det, som de selv tror på. Men det betyder så også, at den bundlinje, som er især digtningens bundlinje, at den er sårbar over for laveste fællesnævner. Den er sårbar over for manglende læseevne, som blandt andet kommer fra, at skolerne ikke længere går ind i det at læse digte. Så det betyder, at bundlinjen enten ikke vokser, kommer højere op, at man stiller højere krav, eller at den falder. Der er et projekt, som har været på bidding i noget tid. Det er en af initiativtagerne er Lene Henningsen. Digteren Lene Henningsen. Poesiens Hus. De har forsøgt forskellige konstruktionsformer, økonomiske konstruktionsformer, og er på nuværende tidspunkt, juli 2009, ikke kommet frem til at finde en sponsor. De har prøvet alt, hvad der hedder kulturmidler. De har prøvet alle offentlige instanser og blankt afslag alle steder. Og det var også før den her verdensomspændende krise, økonomiske krise, som de kalder det, som er i dag. De fandt en sponsor også på et tidspunkt, en privat sponsor, som lovede dem en masse nuller. Men han trak tilbuddet tilbage, da krisen ramte verden. Så konklusionen, kan man sige, er, at den skabende kultur altid er i krise. Og det er vel det, der er skabelsen. Det er altid afhængigt af opbakning. Det er ikke bare at skrive et digt. Det er ikke bare at skrive en roman. Det er også den opbakning, der ligger i samfundet til at tage imod den type skrift, den type skabelse, den type viden, den type teori, den type filosofi, den type længsel, som et nyt skrift gerne skulle være. Og hvis det økonomisk krasser, jamen så betyder det så, at dem, der skal skrive, ikke har råd til at skrive.
Og det ikke fordi, jeg ønsker mig oplysningssamfundet tilbage. Men jeg ønsker mig et samfund, hvor man ser, at man ikke kan få æggekage uden at knække æg. At det simpelthen ikke er muligt. Hvis man vil have litteratur, må man betale for, at folk kan arbejde med at skrive litteratur. Det bliver ikke til på 5 minutter. Jamen det jeg sidder med her er det er ved at være det er ikke helt sidste hånd, men næsten sidste hånd på den digitale digterantologi, som er en samling af alle de digtere i Dansk Forfatterforening, som havde lyst til at bidrage med noget, og vi sagde, kom med et eller andet. Det kan være digt, prosa, essay, bare kom med et eller andet. Og det vi har fået, det er 118 eller 19 bidrag, der i det her format, som vi har valgt, det er vi, det er Lonnie Krause og jeg, som er 17x23 cm, lige omkring 1000 sider. Det er en motherfucker mobbedreng. Men fordi det er en digital antologi, så kan man jo ikke se det, vel? Man kan jo kun se første side. Så og det er netop første side, som jeg er færd med at indsætte nu. Det er en spansk kunstner fra Barcelona, som jeg er glad for at kalde min ven, der hedder Boris Prat, som har lavet et udkast her, og vi forhandler lige om, hvordan det skal se ud. Men forløbig så begynder det at ligne noget, der er brugbart, og det vil jeg gerne demonstrere lige om 2 sekunder, når den ellers er færdig med at gemme filen her. Men det udsprang af... Vi har i de sidste år i Dansk Forfatterforening udsendt et nyhedsbrev, som vi kalder Ordløst. Sådan godt og vel, en gang hver tredje uge. Og nummer 19, det blev til en lille, sådan hurtig sammenbragt antologi med 25 digtere. Og så var det så uheldigt, at vi fik 2 bidrag for sent og glemte en. Det er jo ikke så godt. Og så var det, at en eller anden, jeg tror det var mig, kom til at sige, jamen skal vi ikke bare lave en med alle foreningsdigtere? Og det er jo sådan, ligesom med det der ord, bare. Det er sådan, man kommer op på bjerget. Skal vi lige bare tage op til toppen af Mount Everest? Jo, lad os bare gøre det. Og så er det så, man finder ud af, hvor meget der egentlig skal med, hvor mange sherpaer man skal have med, hvor meget ilt man skal have med, hvor meget mad man skal have med, og hvor mange muldyr osv. Så i de sidste par måneder, så har Donny Krause og jeg siddet med den her og samlet bidrag fra folk, ringet, skrevet, grædt, tækket og bedt. Og det er så lykkedes at få omkring 120 digtere. Der er sådan måske lidt over 2/3, som er med i lyrikergruppen, og resten er digter, som ikke er, man så må sige, organiseret internt i Dansk Forfatterforening. Det er fandme blevet et spændende projekt. Altså, der er virkelig bredde. Altså, når man sådan kigger sig om i digterbilledet i Danmark, så er det jo ikke ligefrem præget af hvad skal man sige, de gamle former. Det er modernisme for fuld skrue. Det er kort og uafsluttet og eksperimenterende i en grad, der ofte er mere for digterne end for læserne. Jo længere man går tilbage i historien, jo
jo mere kender man så, eller jo bedre kender man så de former, de afleveringsformer, som følelserne, tankerne, filosofien bliver sat i, og man har måske også en chance for som godsøjne, almindeligt menneske, at have været igennem nogle af de her ting i skolen. Og, men den slags digtning er ikke synlig længere. Så det er så også en af de tanker, der ligger bagved, at alle formerne er aktive hele tiden. Vi har det hele. Historien er ikke død. Der er mennesker, som blev født i nærheden af 1. verdenskrig, som stadig lever, som stadig skriver digte, som stadig forholder sig til deres virkelighed, nu næsten 100 år efter. Vi hører aldrig noget til dem. De er ikke derude, fordi det er ikke moderne. Det er ligesom om, at der er en, sådan en skillelinje, som flytter sig, og den skillelinje den er 5-10 år gammel. Og når man kommer over det der 10 års grænser der, så ryger den der, der var bagved, de ryger bare ud. Bum, væk er de. Og dem, der sådan er blevet accepteret på Parnasset, de følger så med ind i den her lille boble. Og der kan så komme nye ind. Og hvis de bliver accepteret på Parnasset, og der tilfældigvis er nogle af dem på Parnasset, som dør eller sådan, jamen så bliver der plads til dem, og så følger de med, men resten ryger ud. Det vil vi gerne gøre lidt op med. Så derfor har vi lavet den her. 100 og, det hedder den nu, 118 digter i Dansk Forfatterforening, og den hedder meget betegnende Ordløst. Ordløst. Og den kan jeg så demonstrere, præsentere lige om 16 sekunder, fordi så er det jo, at man i og med, at det er en digital digtsamling, så har man sådan en lille digital bog, eller en mobillæser, og så tager man sit SD-kort, og så sætter man det ind i computeren. Og så tager man sin bog. Og så flytter man den over til sin læser. Dum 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 dum. Og så går der lige et lille øjeblik, fordi at man har glemt, at man lige skal minimere den, komprimere den, for ellers så fylder den altså fuldstændig uhæmmet, på grund af, at der er så mange fotos i. Omkring 300 megabyte kan blive reduceret ned til omkring 10. Og det er sådan håndterbart, ikke? Det svarer til at vinde for 5.000 kroner madvarer i et supermarked, og så selv skulle slæbe dem hjem, ikke? Men i modsætning til, at man ligesom får til en vognmand, ikke? Så ja, så smider man den ud af computeren. Ups. Så sætter man sit SD-kort i sin lille læser. Og så vælger man den rette fil. Og så håber man, at dyret kan åbne. Upti. Og det her, det er jo så desværre, kan man sige, på det stade i teknologien, hvor dyret her endnu ikke har fået farver. Man kan sige, det er sådan barnet har ikke lært at gå endnu, men det kan stadig trække. Det kan trække vejret, men det har ikke lært at gå. Så inden for de næste par år, det er antologien jo så forberedt på, fordi den er i farver. Inden for de næste par år, så kommer de her små mobillæsere, eller e-bogslæsere, eller hvad pokker de nu kommer til at hedde, når de så engang bliver sådan ligesom etableret for mig. De kommer selvfølgelig i farver, og der bliver ikke alle de her begyndervanskeligheder, som der er med dem her, som godt nok har fået sådan et fint layout og en funktionalitet, som er let tilgængelig, men super hurtig.
Det er den ikke. Versatil, navigation rundt i bøgerne og så videre. Det er sådan, det hele er sådan lidt sådan i udvikling. Men det er bogen forberedt for, altså den digitale antologi, den er forberedt på, at man kan finde den på nettet om 10 år, hvis det findes om 10 år, 50 år, hvis nettet findes om 50 år, og proppe den ind i sin, hvad det nu end er, der kan læse pdf'er på det tidspunkt, og se en digital antologi med 120 digtere fra 2009 i Danmark. Og det synes jeg sgu er meget godt. Altså, vi ved ikke, om det rent faktisk bliver sådan, at der bliver ved med at være papirbøger for massen, fordi det er jo det, det handler om, ikke? Hvad skal massen have? Og det er ikke herremassen, men alle. Hvad skal den have? Skal den have digital litteratur, eller skal det være konsum? Skal det være sådan noget, der bliver skåret ned til laveste fællesnævner? Det ligner det lidt i dag. Det ligner det lidt, men det kan godt være, at det sådan bare er en bølgenedgang, en kurve, der kommer op igen. Og bliver det så sådan noget med, at fysiske bøger bliver sådan parkeret ude i feinschmeckerområdet, tag på bogtrykkerkursus med AOF, bogindbinding med aftenskolen. Hvad var den fysiske bog som fag i folkeskolen, eller hvad? Altså bliver det sådan noget historie? Vi ved det ikke, det er lige meget. Men her ligger den. Her ligger cirka 100 års, eller fra vores ældste digter, eller den ældste digter i Dansk Forfatterforening er 92, ikke? Så knap 100 års erfaring med digte ligger lagret i det der, på når den bliver pænt komprimeret, cirka 10 megabyte, hvilket jo er ingenting. Ingenting. Og det er Lonnie Krause og jeg simpelthen skide glade for, at folk de gad at være med. Og jeg er glad for, at den snart er færdig, fordi nu har jeg siddet her i 2,5 måneder, og jeg er ved at være træt. Så mangler vi bare nogle vignetter. Og så skal der bestilles lokale til en reception og bestilles champagne, og så skal vi drikke champagne, og så skal vi blive lidt pløret og danse på bordene. Og så er det for mit vedkommende det. Og så skal jeg skrive noget andet, og det skal være mit eget. Ja. Skål. Jeg sidder ret meget her. Her udenfor, der er der jo en fantastisk have. Men jeg sidder ret meget her. Og da jeg boede i København, hvor jeg er født og opvokset, 45 år boede jeg i København, der var jeg lige så lidt udenfor, som jeg er nu, hvor jeg bor i den her kolonihave 8 måneder af året. Jeg kan ikke sige det på anden måde, end at jeg elsker at se ud. Jeg elsker at se ud på den smukke natur, men bevæger mig ikke så forfærdeligt meget ud i den. Det har også noget at gøre med, at jeg er rødhåret og ikke så godt tåler solen. Og at varmen nogle gange bliver sådan for meget for mig, hvis, altså, når det er varmt. Jeg har ingen undskyldninger af den art, når det er køligere. Jeg ved ikke, om det er et produkt af at bo i København, At jeg simpelthen ikke har været vant til naturen, hvad man egentlig bruger naturen til. Jeg ved godt, at man bruger naturen ved at være i naturen, man hengiver sig til naturen, så på den led kan jeg godt afmontere det over for mig selv, at det ikke handler om
kontrol, tab af kontrol, eller frygt for tab af kontrol. Men det er ligesom alt muligt andet i mit liv, at jeg skal have en bestemt destination for at, for at gøre noget, eller for at kunne gøre noget. Så hvis jeg skal ud i haven, så skal det være med et formål. Det er svært for mig bare at gå ud i haven og være i haven, uden noget andet end bare at være i haven. Så derfor sidder jeg meget her. Og lige nu forsøger jeg at finde en bestemt tekst. Som er en beskrivende tekst om min relation til min far, som arbejdede i Københavns Frihavn i 43 år. Startede som havnearbejder på kajen kl. 6 om morgenen i række ved alle de andre. Og så gik formanden rundt og sagde, dig, de andre kan godt gå hjem. Og der blev min far så valgt ofte, og endte med at, ja, relativt hurtigt, og få noget fast arbejde. Og så tog han i smug en uddannelse. Jeg skal sige, at han kommer fra en familie af havnearbejdere, eller hans far var havnearbejder, nøjagtigt som ham selv, stod på kajen om morgenen, etc. Han blev varmemester, og det var der ikke nogen af de andre, der havde tænkt på, at tage en uddannelse. Så da stillingen den så blev slået op, hvilket den gjorde ikke så længe efter, at han var færdig med sin uddannelse, så søgte han og fik han den stilling som varmemester, som han så bestred i 35 år derefter, med ansvar for alle varmestationerne i Københavns Havn, eller det som hed Frihavnen dengang. Elevatorer, kontakt til håndværkere, bindeled mellem øverste chefer for havnen og folk på gulvet. Sådan en, der ligesom sådan, om man så må sige, passede på folk, fordi det er jo det, når man har hånds- og halsret over varmesystemet, så er man også den, der sørger for, at folk har det godt fra september til april. Og havnen blev sådan på en eller anden måde min baghave. Ikke sådan natur, men menneske-natur, eller kultur måske. Dyder og lyder blandt havnearbejdere, stor hjertelighed, mange fordomme, stor hjælpsomhed, smårapseri, eller stort rapseri. Altid frisk på en joke, men du skal ikke se for anderledes ud. Min far, han er et dejligt menneske. Men hans kolleger, ja. Men det var det, jeg fik med. Og det var så det, jeg skulle kæmpe mig ud af. Slippe for. Og jeg gik en lidt utraditionel vej. Ikke fordi, at jeg ville det, men jeg lagde sådan godt an til at blive ligesom de andre ved at tage mig en elektrikeruddannelse i stedet for at gå i gymnasiet. Jeg skulle fandme ikke mere i skole. Jeg var blevet mobbet igennem mange år. Jeg skulle ikke have mere i skole, så jeg skulle ud og have en uddannelse. En håndværkeruddannelse. Og den blev jeg så også færdig med. Havde firmaet, havde mine kolleger, der ikke kunne acceptere, at man læste bøger. Nej, man skulle læse Ekstra Bladet, BT eller Rapport, mens man sad og spiste sin mad. Rapport, det er sådan et smålummert pigeblad.
Så da jeg så blev smidt af pladsen en uge før tid, fordi min mester meget gerne ville slippe for at holde en fest for mig, så takkede jeg alt, hvad jeg kunne takke. Og var på det tidspunkt godt placeret, på vej til at lave lokalradio. Jeg var interviewer og tekniker på de første udsendelser og så igennem halvandet år på Nørrebro Radio i 1983-84. Og så skete det hverken værre eller bedre, end at en ekskæreste introducerede mig for LSD, som var en meget kraftig oplevelse for mig, og bestemt ikke på nogen som helst måde særlig behagelig. Mindeværdig, men ikke særlig behagelig. Og den indsprøjtning, eller det skud for borgen, som det var, som det i virkeligheden var, var det, der fik mig på, hvad jeg opfatter min vej. Væk fra alle fordommene og alle traditionerne og ud på en rodløshedens vej, hvor jeg så var nødt til at fægte for mig selv i stedet for at bare hele tiden skulle sige nej til alt det, som jeg ikke brød mig om, så kunne jeg altså begynde at stille spørgsmål ved om hvad der var at sige ja til. Og det viste sig, at der var en hel verden. Der var ikke kun den der lukkede verden fra havnen inden for området, hvor reglerne var sådan lidt frie, bob, ikke, men skal ikke være for anderledes, og jo, det er okay, at vi rapser og sådan noget, men der var en hel verden, og den har jeg så været i gang med at udforske lige siden. Min mor er ud af også en familie af arbejdere. Der er bager. Hun blev så guldsmed, eller sådan en assistent i et stort guldsmedvirksomhed. Og sidenhen så tog hun så en lille uddannelse og blev medarbejder hos Shell. Og der var hun i 33 år på skiftende stationer. Hun tog sig regnskaber og kunder og var sådan liaison imellem chefen og de daglige tilbagevendende kunder. Og meget glad for sit arbejde, meget dedikeret. Og meget vældigt. Det er de jo begge to. De er skide varme mennesker begge to. Det er, der er godt nok heldig. De er begge to gået på pension nu. Jeg er i dag, 2009, 46, så jeg er fra 63. Mine forældre, de er lige begge to, sådan 70. Så de fik jo et lille råd der, da de blev gift i 1960, at de lige skulle give sig selv 3 år. Bare sådan 3 år til at være sammen og nyde hinanden og være sig selv, inden de tænkte på at få børn. Og der gik lige sådan knap 3 år. Så lå der en kage i ovnen, og det var så mig. Der er så ikke kommet nogen til siden. Ikke fysisk i hvert fald. Så jeg voksede op som enebarn med alle de fordele og ulemper, der er ved at være enebarn. For nyligt snakkede med min mor, og hun sagde, ja, hun var jo nødt til at ringe hjem om morgenen, for at sikre sig, at jeg var stået op. Og det er også sådan lidt, jeg husker det. Nøglebarn, meget alene, 2 forældre, der arbejdede, i den tid i Danmark, hvor der var kommet rigtig mange kvinder på arbejdsmarkedet. Og det var muligt at tjene penge. Det var muligt at købe varige forbrugsgoder. Det var muligt for familierne at få tv og installeret telefon. Og have egen bil og kunne tage på ferie. Wow, ikke blot i Danmark, men i udlandet. Men det kostede også. Og for lille mig, der var det så at være meget alene.
Men det kan jeg så se i dag, at det er nok en del af min natur, som måske bare har fået lidt for meget, da jeg var lille. Så den er jeg i færd med at forsøge at vende ved at forsøge at lære at blive mere social. Men jeg boede som sagt 45 år i København, og i 2006 gik ting grueligt galt for mig privat. Det var ligesom sådan at ramme muren. Og i 2007 der kom der så en beslutning til mig, at jeg måtte se at komme ud af byen. Jeg måtte se at gøre et eller andet, som var så radikalt anderledes, at det kunne ikke være mere anderledes for mig. Jeg måtte flytte. Jeg måtte simpelthen flytte fra København. Jeg måtte flytte fra den der følelse af, at det er min by, fordi spørgsmålet opstod. Og hvad så? Og hvad så, at det er din by, Kenneth? Så jeg er alle steder flyttet til Samsø. Og Samsø er et smukt sted. 3 måneder om året. Og resten af året er det en cul-de-sac, en blindgyde, et hul i jorden. Og hvis der sidder nogen og ser det her, som er født og opvokset på Samsø, så undskyld. Men I er fandme ikke særlig gode til at lukke folk ind. Det kan man ikke sige. Meget kan man sige om jer, men det kan man ikke sige. Så der rykkede jeg fra. Havde fundet en kæreste derovre, som heller ikke var særlig overbevist om Samsingens åbne arme. Og så kørte vi Sjælland tyndt for at finde et sted at være. Og har så ikke fundet et permanent sted, men vi har fundet den her kolonihave, som vi har haft siden september 2008. Og så har vi så boet lidt sådan til låns rundt omkring. Og nu sidder jeg som sagt og kigger ud på den her have her, som er så fantastisk smuk, at selv naboerne taler om den. Og det er for en meget, meget stor del min kærestes fortjeneste, fordi hun er sådan et alfevæsen, der elsker sin have og taler med blomsterne og taler med sommerfuglene og fuglene og bierne. Og jeg har det egentlig meget godt med at bare sidde og kigge ud på den. Og det må så være den konklusion af den der lange rejse af isolationen og så videre, at der hvor jeg har det godt, det må være der jeg er. Hvis jeg kan lide at kigge ud på den her have og ikke gå derud, så må det være rigtigt, indtil det er noget andet. Men jeg elsker havet. Jeg fandme godt tænke mig at bo med havet. Og det er så nok det, der er fra havnen i København. Havet. At havet er flyttet ind. Så det er havet, jeg gerne vil se på. Det er ikke træerne, der er flyttet ind. Det er havet, der er flyttet ind. Det er sådan vores eksperimentale have. Her bliver alle hjemløse planter plantet. Det her med at pleje sin have, altså det er jo sådan et standard udtryk, at man tager vare på det, som er ens eget. Og da vi var ude og se på det lille stykke jord derude, som jeg siger, ligesom repræsenterer den måde, som jeg er på, eller som jeg opfatter mig selv på. Et lille stykke friland, uorganiseret jord, som tager vare af sig selv på de planter, som
ligesom har været hjemløse rundt omkring i haven, eller er fundet rundt omkring. Så tænker jeg, at at jeg på nogle områder, hvis man skal kigge på, hvordan man bør gøre i forhold til sin omverden og så videre, er ansvarsløs. Eller hvis jeg kigger på mig selv med andre øjne, er ansvarsløs. Fordi jeg har meget brede rammer for, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Og ikke nødvendigvis føler, at jeg skal træde ind i ganske bestemte situationer. Jeg går hen til manden, som ligger på gaden, og hjælper ham op, eller spørger, om der er et eller andet med ham. Jeg i mange år gav jeg ikke af princip til de der nødhjælpsorganisationer, fordi at det er min opfattelse, at at det er en måde, samfundet bliver forvrænget på, ved ikke at gå ind som en kollektiv ting og hjælpe. Altså fra top af, fra bund til top, fra top til bund. Men sådan en slags undskyld. Og det går til administration. Men når jeg kommer ned i bunden og faktisk under haven, altså under eksperimentalstadiet, sådan det her lille stykke organiseret jord, som hvor det måske i den store sammenhæng ikke betyder så forfærdeligt meget, om disse planter lever eller dør, så er jeg meget optaget af mennesket eller mennesker i sådan den brede, store, organiserede eller uorganiserede forståelse af ordet. En gang da salmedigteren Simon Grotan hjalp mig med en digtsamling, så sagde han, det var det utroligt så mange forekomster af menneske, der er i din digte. Men menneske findes ikke længere, sagde han. Der findes kun mennesker. Den tykkede jeg på meget længe. Kan man tillade sig, var mit spørgsmål til mig selv, kan man tillade sig at lave den der brede generalisering, som hedder menneske, altså arten menneske, og ikke tænke mennesker samtidig. Men ligesom det med at komme overens med, at det er okay at sidde og kigge ud på haven, hvis jeg har det okay med at kigge ud på haven, så er det også okay, at jeg har det bedst med menneske, snarere end mennesker. Fordi der, hvor jeg lægger mit arbejde, der, hvor jeg lægger min tankevirksomhed, der, hvor jeg lægger min skrift, står i relation til begrebet menneske. Hvad vil det sige at være menneske? Hvad vil det sige, at være menneske i forhold til alle de problemer, som vi hver eneste dag hører om i medierne, hører om fra venner og familie, ser på åben gade i form af konflikter og positive møder mellem mennesker. Hvad er det, de kommer med? Hvad er det, de hver især kommer med af forestillinger, som man kan generalisere, som de bringer sammen og som bliver til krig og kærlighed, hvis man vil, ikke? Der er en hel masse psykologi i det, hvis man bryder sig om det begreb.
der er en hel masse kemi i det, hvis man bryder sig om, at tingene bliver splittet op eller sønderdelt på den måde. Der er en hel masse tilfælde i det, hvis man kan lide, at livet er tilfældigt. Og der er en hel masse muligheder i det, hvis man bryder sig om, at der er en fremtid, som ikke bare handler om dette øjeblik. For mig er menneske det vigtigste. For andre er det noget andet. Men det vigtige er at kunne, og det er selvfølgelig mig selv, Kenneth, komme fra den der interesse for menneske til at gå hen til manden på gaden og hjælpe ham op, eller spørge, om han i virkeligheden har lyst til at ligge der. Og hvis ikke han svarer, sørge for, at der er nogen, der kommer og hjælper ham. Det er balancen. Haven derude, det er bare en leg. Menneske. Min kæreste er begyndt at skrive i en ret høj alder. Eller sagt på en anden måde, hun er begyndt at fokusere sin opmærksomhed på det at skrive. Og vi har lavet en lille aftale om, at jeg giver hende nogle opgaver, og dem skal hun honorere. Ellers så gider jeg ikke være med. Hun har lige vundet en konkurrence på Saxo. Der var 10 ugers skriveundervisning. Daniel Simakoff og en til havde lavet det her kursus, der var 10 uger. Og der var hun meget trofast. Hver uge afleverede hun. Så jeg valgte at gå ind og prøve at give hende nogle opgaver og udfordre hende der, hvor hun er. Og det er vigtigt. Det er vigtigt, at man ikke opfatter det at blive undervist i at skrive som en fabrik, hvor man skal levere noget bestemt. Men at man bliver udfordret på en sådan måde, de opgaver man får stillet, at man får mulighed for at udfolde den person man er, gå ind og fylde den ud og skubbe den ud og gøre den så stor som overhovedet muligt og så stærk og så solid som overhovedet muligt. Hun er selv underviser og har langt mere undervisningserfaring end jeg har. Men jeg har undervist i, har ikke gjort det længe, ikke overskud, flyttet rundt og alt muligt, men jeg savner det. Jeg har selv undervist i noget, som jeg kalder pausens musik. Det er et system, en metode, om man vil, som forholder sig til den grammatiske tegnsætning. Linjeskift, indrykninger, tomme linjer, flere tomme linjer, som et synligt udtryk for, hvordan digteren trækker vejret. Så der er et helt system af pauser, som bliver længere og længere og længere og længere og længere. Den korteste pause er selvfølgelig to ord, der står helt tæt sammen. Ikke noget mellemrum. Så kommer mellemrummet mellem ordene,
Så kommer kommaet, bindestregen, semikolon og så fremdeles. Og pauserne bliver længere og længere og længere. Så man kan se digtet som et partitur. Så modtageren ved at læse digtet med disse pauser. De bitte små forskelle i længde, men ligesom i musik, så kan man jo sådan set sætte hastigheden op eller sætte hastigheden ned, og så bliver de pauserne tydeligere eller mindre tydeligere. Kan ligesom prøve digterens krop på ved at læse op med digterens vejrtrækning. Og ud af alle de mange, mange måder, som forskellige digtere og forskellige forfattere har fundet er de bedste for sig selv, har jeg også fundet den her som den bedste for mig selv, men jeg synes samtidig også, at den har stor værdi for andre, fordi der ved Gud er mange digtere, som ikke kan læse deres egne ting op. Hvordan trækker man vejret? Jamen, hvis ikke man tænker over det, så trækker man bare vejret, ikke? Fordi vi kan ikke leve uden at trække vejret. Men hvordan trækker man vejret, når man vil? Og hvilken betydning har det, at man gør sådan? Det giver et andet udtryk. Og det er jo det, det handler om. Det handler om at bøje en tekst, at formgive en tekst på en sådan måde, så for mig, det ikke kun er hovedet, der bliver aktiveret. At det ikke kun er fraser, klichéer, der aktiverer. Men at man aktiverer det hele, og den, man skulle tro det sværeste ting at få med var kroppen. Men det er det ikke. Fordi der ligger i teksten med grammatikken og med linjebrud og indrykninger etc. muligheden for at aflevere kroppen til modtageren. Simpelthen ved vejrtrækningen. Og så får man en dimension ind i teksten, som ikke ellers er der. Eller som man så ikke, ellers ikke benytter. Man kan tage en hvilken som helst tekst. Så kan tage en tekst af Sophus Clausen eller whatever, og læse den op, som om han havde forholdt sig til pausens musik. Ikke bare en metatænkning med dakka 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 dak, dakka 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 dak, dakka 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 dak, dakka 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 dak. Men rent faktisk se, hvordan strømningen af teksten er med tegnsætningen. Og så læs tegnene, så ændrer det sig en lille bit smule. Og så de her frie blankvers. Der er det jo sådan en mægtig stor forskel, hvis man virkelig forholder sig til pausens musik. Det bliver musik. Det bliver åndedrættets musik. Det bliver kroppens musik. Og hvorfor? Hvorfor bekymrer sig om, hvorvidt man får kroppen med eller ej? Jamen, fordi uden kroppen, hvad er vi så? Altså, der er den her, eller har været længe, ikke? Altså, oplysningssamfundet i Danmark, oplysningstiden, den her forestilling om, at bare man hældte viden nok ind i folk, så gik det alt sammen meget, meget bedre. Og den her forestilling er en forestilling, der er født i hovederne på nogen, som har et formål med det. Som opdrager folk til større selvstændighed og til evner til at kunne bruge maskiner og overgangen til industrisamfundet etc. Fordi hvis man kigger op fra og ned efter, så er det sgu fuldstændig lige meget, hvor kloge, velbegavede, uddannede folk er. Fordi folk er jo, som de altid har været, de elsker, de får børn, de dør. Og så sker der en hel masse ting ind imellem. Men det holder ikke op.
Så det er spørgsmålet om, hvad skal man bruge niveauet til? Hvad skal man bruge forståelsesniveauet til? Oplysningstiden, ikke? At blive klar i pæren. Men så er der sket det, at man har rykket hele niveauet opad, og så har man sådan lidt glemt kroppen, ikke? Og det begynder ligesom at melde sig nu, ikke? Det er sådan som tegn overalt. Folk, der bliver for fede, man må ikke være for fed. Folk, der er for stresset, man må ikke være stresset. Folk, der er... Der er en masse tegn på, at vi har efterladt kroppen. At vi har efterladt opmærksomheden på kroppen ved at flytte opmærksomheden op i hovedet. Så det i sig selv er mindst en god årsag til at få kroppen med i teksten igen. At blive opmærksom på, at det rent faktisk betyder noget, både for den, der har skrevet teksten, og for en selv, som læser den, at kroppen er der, at den ikke bare er en selvfølge. Og derudover, så er det meget mere spændende at få musik med, for mig, få musik med i teksten, i stedet for, at det bare bliver sådan en aflevering af nærmest et stykke knækprosa, eller og så skete der det, og så mente jeg det, og så tænkte jeg det, og så gik jeg derhen, og så gjorde jeg det, og hvis man gør sådan, så bliver det sådan. Who cares? Der er 6 milliarder, 7 milliarder, 70 milliarder mennesker på jorden. Vi vil alle sammen det samme, vi gør alle sammen det samme. Så hvordan skal man differentiere imellem alle de informationer, man får? Jo, ved at gå efter de bedste. Og det er ikke Parnasses anbefalinger nødvendigvis. Det er, hvad man selv synes er det bedste. Så hvad er det, man skal vurdere det med? Det er ligesom, hvordan kommer man til at spise brie, eller hvordan kommer man til at drikke kaffe, eller hvordan, whatever. Man smager noget, der er godt, og så opdager man, hey, der er en standard. Og mit forsøg så, eller det jeg er kommet frem til, det er, at min standard, det er, at kroppen er der, hvor det virkelig betyder noget. Når jeg hører digtere, så hører jeg, om de har kroppen med. Står de der med kroppen, eller er de der med kroppen? Er de til stede i deres egen krop? Det giver mig en indikation om, at eller hvad det er, der betyder noget for dem. Vil de levere en tanke eller et eller andet til mig? Vil de overbevise mig? Men det kan de ikke. Den eneste måde, de kan overbevise mig på, det er, hvis de selv tror, hvis de selv er. Og den eneste måde, det fremgår for mig på, det er, hvis jeg kan høre, at de er i deres krop. Det er fedt. Jeg ikke det kunne lade sig gøre for en gang skyld at sidde her. Og jeg tager mikrofonen, fordi jeg håber, at det bliver lidt tordenvejr. Så det er rart at have noget at kæmpe med. Som er digte, hvor linjerne i digtene er små tekster i sig selv. Så når man hører helheden, så skal man ligesom forestille sig, at essensen af de små enkelte fortællinger er enkelte linjer i et digt, som er meget mindre enkelt. Men jeg skal lige høre, hvordan er engelskniveauet her i Bixen på en skala fra 1 til 10? Hvor mange er sådan 5? 13. 5. Betyder det så, at dem, der ikke siger... 5 op. 5 op.
6, 7, 8. Er der nogen, der slet ikke forstår engelsk? 2, 3. Det er bare sådan for at få en fornemmelse af, hvad jeg skal læse. Fordi der indgår noget engelsk i nogle af dem, så... Okay, super. Ah, I grav. Men det er ikke særlig godt. Jeg så dig en drøm i Theresienstadt. Du havde en drøm om Theresienstadt? Ja, jeg så dig, jeg er helt sikker. Du var på... Kender du Keith? Ja. Han er på Ekstrabladet nu. Okay, Keith, ja. Men jeg så også dig. Du var nede og lavede en roundtrip nede i Tyskland til alle de her korsetlejre. Ja, hva? Jamen, du var... Nå, i din drøm? Ja, okay. Det må have været en drøm. Ja, okay. Det var så ikke lige mit første feriemål. Arbejdstitlen for den her samling tekster, den hedder Skoen Kælver. Og der er indtil videre 10 tekster, eller 10 helheder. Den her, der hedder den japanske forbindelse, det er nummer 5. Foden, der stikker frem under tæppet, er en ganske almindelig fod. 5 tæer, den ene større end de 4 andre. En smule tør hud på hælen og på bulen ved storetåen. Pæne negle uden manikyre, blot velplejet og blanke af klar lak. Det er en slank fod, høj bue på oversiden, stor bue under neden, kraftfuld. Sund og spændstig som den synes, er det ikke svært at forestille sig, at tæerne ville kunne gribe om en blyant, der lå på gulvet og holde godt fast i den. Men at den kan mere end det, lader sig ikke uden videre ane. At den kan gribe en pensel mellem tæerne og styre strøgene på et lærred eller et stykke papir. Tykke pensler med mange hår til brede strøg. Tynde spidsepensler med få hår til præcise strøg. At billederne den maler til lige er smukke og fulde af varme, er derimod umuligt at forstå. Al den stund foden er hæftet på en krop. Uden følelse. Varmen står inde mellem de lodrette rør som en science fiction portal til en anden verden. Flimrende luft for den, der er tilfreds med tingenes tilstand, blot af varmebølger. Og rørene på den anden side, blot omrids af rør, sløret af stillestående luft. Perfekt logik, der ikke føjer noget til verden, som vi kender den. Intet tager fra verden. Og unødvendigt at efterprøve med et hoved eller en arm stukket derind. Jeg havde sådan en dag, hvor jeg ikke ville sige jeg. Det blev hurtigt en udfordring at konstruere sætninger, der ikke blot udelod mit subjekt. Om end det var tydeligt, hvor mange af en dags udtalelser, der har rod i første person, og hvor meget der egentlig fordrer at komme omkring denne brug, uden at lyde opstyltet eller bruge ekstraordinær lang tid i konstruktionen af svar, redegørelser og forklaringer. De færreste bemærkede noget. Synes måske alt var en smule omstændeligt, men en sætning her og der kastet ind, som blot manglede første person, fik den til at slappe af. Han er nok bare lidt indadvendt i dag, helt normalt. Men det er faktisk svært at indad til være, og udad til fremstå ærlig uden første person. Og efter en tid begyndte et tomrum at opstå i relationerne til de andre. Ikke at de andres personligheder antog kraftigere form eller tog over, fordi en manifesteret eksistens ikke mødte dem ved døren, og som det, som dem pakkede alt ind i jeg. Snarere at et stigende antal responser imellem os ophørte med at have betydning. Og i løbet af dagen blev samvær med dem, der ikke lod sig skræmme, naturligt til metaforer, så hele samtaler var som transiente billeder, i stigende grad utvungne og konklusionsløse, malet på luften mellem os. Som alt var vi smukke. Skærmen, der skiller os, er bambus. Konstrueret, hvor bambus gror, og samlet højt mod nord, rimparet utilsigtet. En sådan regn er sådan en regn, nogen har ventet på.
mens andre sover igennem den, og andre igen nervøst frygter bliver til gentagende dryp. Det regner andre steder end her. Det regner altid andre steder. Det regner aldrig nok, eller for meget, eller tilpas. Det regner, når det regner, og det tordner, når det skal. Umiddelbart er ingen vej gennem livet synlig. Det er sådan, det er at se. En kimono bindes ikke. En kimono foldes omkring kroppen. Venstre side over højre, begravelser undtaget, og sikres med en obi, som bindes på ryggen. En kimono er ikke en kimono. En kimono er en tilstand. Ryggen er rank hos den, der kender sit værd. A. Før der var sorg til, fandtes i mellemverden en tilstand, som kaldtes atve, hvor den efterlevende følte sig forbandet af den dødes afgang fra livet, ikke af den døde i sig selv, ved at hvor måtte være bærer af et fragment af den dødes helhed, sa atve. B. Kun samlingen af alle efterlevende bekendte af den døde, og den fælles skabelse af en træ- eller lerfigur i den dødes billede, som enhver knuppede deres andel af den døde ind i, kunne lette byrden af atve, den ufuldstændige sjæl. C. Voksende besvær med at opspore enhver, der havde kendt afdøde, med sikkerhed som følge af migration, formodes at have transformeret atve til det, verden er i dag, forbinder med at bære sorg. Note. Mere fokus på den migrationsforsagede transformation til enkeltstående sorg, uddybet i sammenligningen med genskabelsen af sa-atve. Ingen fast bro at krydse. Således er vi som fremmede for hinanden, tilfældige i vores udvisninger af omsorg og forståelse, uforudsigelige i vrede og irritation, frygtsomme og smerteligt ensomme i natlige møder, oplyste af ly. Denne troubadour rider ikke syngende og spillende ud af fæstningsbyen på sit æsel, efterlader ikke den lille dreng til et ulykkeligt liv i udlængsel og en opvækst til soldat, der ender som syndebuk efter officerers fejlslåede oprør mod kongen, torteret i de nederste kældre og siden sønderdelt og udstillet for borgerne som advarsel til enhver, der måtte få den tanke, at frihed kan opnås ved at vælge det, som kaster den længste skygge. I stedet vokser drengen op trygt og uglamorøst i omgang med jævnaldrende drenge, og gør denne gang et studie af troubadourens optræden på byens pladser, begynder selv at jonglere, synge og spille på fløjte, og beslutter på alle måder at tage ved lære af manden, som ugens 7 dage for sit publikum gennemspiller de samme rutiner med små, men jævnligt overraskende og vigtige forskelle, glæde ved de enkle ting. At denne unge mand atter dør for sin konges lune, mens han spontant forsøger at serenadere nådigherrens yngste og yndigste datter på en markedsplads, er ganske uden betydning. I de gamle dage i Japan, før imperiet lukkede sine døre, i tiden før englænderne, de hvide djævle, var en kop te produktet af en lang række hænder. Hænder, der rakte ned gennem generationerne, bad til guderne om en god høst, plukkede bladene, lagde dem til tørre, fødte på dem med overdraget, indavlet sikkerhed og skænkede vandet med den helt rette temperatur for at frigive plantens livgivende sjæl i duft og i smag. Ingen afbrød en te-ceremoni. Ingen brugte mælk eller sukker. Samtale med te er samtale med verden. På dette kort over verden er grænserne trukket op med sort og med rødt. Rødt indikerer opponenter, folkefærd, der ikke lader sig forstå.
Sort er venligt sindet med hvem vi deler kultur, nøje reguleret for begge sider, selvfølgelig. Kortet er et gammelt kort. I dag bruger vi ikke farver. Der er trang, og så er der tvang. To ord, så vidt forskellige i essens, og dog kun adskilt af to konsonanter. Man skulle tro, de havde samme oprindelse, så tætte de er. Med hornet i bunden zigzagger ambulancen gennem trafikken. Hun lægger hovedet på skrå, så han kan se, hvor sløjfen snedigt er fastgjort i hendes krøllede hår. Hun virer med hovedet, så sløjfen dingler og vifter til ham. Egentlig skulle han have renset negle. Verdener fødes, og verdener dør hvert sekund. Kun selv en kejser er tilskuer til livet. Okay. Jeg hopper på en historie i stedet for. H.P. Bananernes liberator. Inde i skabet under køkkenbordet er der ikke som forventet plastikskåle til at fryse den overskydende mad fra festen ned i. Der er derimod en masse skrab sammen, som H.P. ikke har set i årevis. Plastikskålene skubbes direkte ud af korttidshukommelsen af nysgerrighed. H.P. begynder at stable ting op på køkkenbordet og sætter de skåle og fade med mad, som ikke kan være der, på komfuret og på gulvet foran køleskabet. Alle tingene har en historie. Stagerne af glas har en revne, som Henriette lavede, da hun slog dem sammen bund mod bund for at skabe opmærksomhed. Han skubber mindet bort, tager lysestagerne og dropper den første direkte i skraldespanden og den anden ovenpå fra lidt højere oppe, og den lander med en tilfredsstillende lyd af glas, der går i mange stykker. En lille flettet kurv er fyldt til randen med dimser fra genbrugsbutikker, gamle stempler, udstiksforme af blik formet som hjerter og grantræer og huse med røg fra skorstenen. Et lille træhåndtag med en stang og et takket metalhjul for enden, som H.P. endnu er nødt til at gætte på at bruges til at forstikke læder, så man kan sy i det. Og da H.P. hælder alt småtteriet i bunden af kurven ud i hånden, åbenbarer sig en mængde små, krakelerede perler lavet af bønner, som H.P. engang fik som halskæde af en lille pige, der hvor han boede, som tak for et eller andet, han havde sagt. Det hele ryger lige i skraldespanden, men ikke med nogen form for glæde eller sorg. Den lille træfigur af manden med pikken, der kommer ud mellem benene, når man trykker ned på dens hoved, virker ikke længere. Pikken falder ud, da han løfter den ud af skabet, og da han vender bunden i vejret på den, ryger hovedet ned i skødet på ham. Elastikken indeni er mørnet bort. Kortvarigt overvejer han, om han skal reparere den, men hvad skal han med fertilitetshumor udtænkt af infantile hjemmesnikere? Den ryger i skraldespanden med den nonchalant kast. Hvad hed egentlig den fyr, som engang havde pikfiguren med, og hyldende af latter bankede den oven i hovedet i 2 timer, indtil H.P. var nødt til at forlade lejligheden, fordi han ikke var i stand til at bede fyren om at gå? Erik? Ulrik? Ulle? Ja. Men man måtte ikke kalde ham Ulrik. Selv over for Henry havde Ulle engang holdt en 25 minutters monolog med udgangspunkt i det fortabte i at have et navn, der endte på en konsonant. Måske var det derfor, Ulle så gerne ville være venner med Henry og havde H.P. af et uvilligt hjerte. De stablede kårgryder med de to pande er bare flotte, men dødsens farlige at lave mad i, havde Henry fortalt ham. H.P. ved den dag i dag ikke, om det er rigtigt, men flotte, det er de stadig. Plettet af tid og ilt, men med en glød, der giver ham lyst til bare at koge en grydefuld vand. Hvis altså ikke det hårde vand i ejendommen omgående vil afsætte en rand af kalk, kan man blive nødt til at pusse af.
Han sætter kobberbunken fra sig på gulvet og fisker en Irma-plastikpose med noget tungt i ud fra bunden af skabet. Det er som at finde en ekstra gave, efter at gæsterne er gået, og han venter lidt og nyder følelsen, før han åbner posen og ser ned i den. Det er en skål med bananer. En skål med grønne striber på kanten og grønne cirklende striber på indersiden med en fingers mellemrum ned mod fadets bund. Og her og der er malet bananer, meget naivistisk, på grænsen til det inkompetente eller med masseproduktionens hjertedød. Men der er alligevel et eller andet over skålen, som siger, bananer! Det er en skål til bananer! Kraften, mindet kommer tilbage til ham med at normalt forbeholde de situationer med Henriette, Henry, som han helst undgår at tænke på. Bente. Hun hed Bente. Og kunne næsten ikke have heddet andet. Selvom situationen, der udfolder sig inden i ham og uønsket fortrænger køkkenet, minder ham om mange, mange timer, hvor han vedvarende fortalte sig selv og hende, at hun var meget mere, end hun fremstillede sig selv som. Perioden med selvmordstanker havde varet så længe, at HP havde taget sig sammen til at besøge en læge. Der havde kigget på ham 20 sekunder, og derefter henvist ham til psykiatrisk ambulant behandling på Bispebjerg Hospital. Tag hellere derude i dag, havde lægen sagt, og straks efter set ud som om recepten var skrevet og deres møde overstået. Skal jeg give beskeden videre til de andre, der venter, havde HP til sin egen overraskelse sagt til lægen, der blot havde set uforstående på. Selvom uviljen mod lægen har holdt sig frem til i dag, HP kan mærke vreden i brystet igen, varmen der breder sig og strammer over hjertet, havde han alligevel lyttet til ham, der endnu en uge med daglige besøg af remedieovervejelser var gået. Og sjovt nok havde det hjulpet en smule blot at blive interviewet af den visiterende sygeplejerske. I hvert fald havde han udholdt endnu 2 ugers ventetid, før han kunne begynde i en snakkecirkel, som han døbte det psykiatriske dagambulatorium. De var alle sammen meget længere ude end han selv. Manden, der savnede sin døde kone. Den midaldrende kvinde, der aldrig var kommet sig over skolemobningen. Den unge pige, men ældre end ham, der konstant hørte stemmer fortælle hende, at hun skulle give alting bort, som sad og knugede en tynd cardigan omkring sig med begge hænder, som om det alligevel ville være for meget at være nøgen. Et par stykker til, han ikke husker ansigterne på, som havde mistet alle ejendele og forældre alt for tidligt eller for sent. Og så Bente. Bente var en mus. HP havde aldrig mødt en ægte mus før. Mus forekommer i film og i bøger. De har til hensigt at skabe og udvikle eller komplicere andre karakterers udtryk, men spiller sjældent en væsentlig rolle, hvor de selv får lov til at udvikle sig. Og Bente havde først nu fået lejlighed til at vokse. Børnene flyttet hjemmefra, manden gået med en yngre model 1/2 år forinden, og hele hendes verden var faldet sammen. HP krymper sig ved tanken om hendes blik, mens hun fortalte om denne ægte mand, som i 17 år havde været hen over hendes følsomhed og mangel på sofistikation. På hendes historie havde det lyttet, som om hun engang havde haft energi at kalde sin egen, men hvornår hun var begyndt at leve sin mands liv, var ikke til at sige. Summa summarum stod hun nu på egne ben, og hun var ganske regulært angst for alt, som hun tidligere havde spurgt ægtefællen til råds om, eller udført på kommando. Hendes frisyr havde haft et eller andet rebelsk over sig, der enten var resultatet af denne nødvendige forandringsproces, eller en naturlig modstand, der havde forhindret hende i at bukke helt under. I hvert fald havde HP sanset et sådan spændingsfelt mellem hendes rebelske hår og hendes musseudtalelser og selvhad, at han ikke kunne lade være med at tage fat i hende efter snakkecirklen. De havde delt en kop kaffe i ambulatoriets kantine. Ingen af dem havde nogen penge, men HP havde tækket sig til en enkelt kop hos kantinedamen, for hvem sådan praksis tydeligvis ikke var usædvanlig. Og sjovt nok var ordene kommet til dem begge, sammenhængende og relevante, og ikke som i cirklen, hvor 3 hospitalspersoner havde registreret alles ord og bevægelser. Da de blev smidt ud, var de gået på café, og da den lukkede, var de gået hjem til HP. HP kan ikke med nogen præcision genkalde sig, hvad de talte om i alle de mange timer, men følelsen ankommer og fylder ham.
Bente er et hjertevarmt menneske med en meget tynd skal. Fuldstændig uden prætentioner og uden ambitioner, men der er drømme. Urealistiske drømme, synes hun selv. Men HP hopper straks på vognen og forsøger at få hende til at se, at fremtiden er det, man selv laver, og når man når som helst kan risikere at dø, så hvorfor ikke bare springe ud i det? Hun havde holdt ham i hånden hele aften, ikke knuget, bare holdt, mens hun lyttede til ham forsøge at flytte hende med logik. Hvad med dig selv, havde hun ikke spurgt. Men han må være kommet til at stille sig selv spørgsmålet, for der i køkkenet vælter pludselig dødstankerne op i ham med en kraft, så han kommer til at se sig omkring efter et eller andet remedie. Bente havde kunnet se det på ham, og uden at spørge ham om noget, havde hun ført ham ind til hans seng og kluntet klædt ham af, og kluntet forsøgt at elske med ham, indtil han forbarmede sig og havde taget teten. Det havde været en katastrofe. I hvert fald, hvad angik det seksuelle. I dette sekund kan han se, at hun både fik ham til at træde i karakter og selv trådte i karakter. I det mindste ved at udvise mod til at følge sit hjerte. Men dagen efter havde han skammet sig og løjet sig til at skulle forlade lejligheden, så han kunne få hende ud. Alligevel havde han lidt senere ligget og snuset til hendes trusser, som hun ikke kunne finde, da hun klædte sig på. Og onanerede sig frem til en ideel situation, hvor de var ligeværdige og elskede hinanden og svedte i hinandens arme, og intet var galt. De næste par dage tænkte han så svimmel med tanker om, hvorvidt han skulle møde op til næste snakkecirkel eller ej, og tog ikke telefonen, når den ringede. Men dødstankerne vendte tilbage i takt med undgåelsen af Bente, uagtet at det reelt set kunne være hvem som helst, der ringede. Da dagen oprandt, var han derfor moden til at tage afsted. Han følte sig syg helt ind i sjælen af lede ved sig selv og behøvede at tale med nogen, hvad enten Bente var der eller ej. Næsten det samme gentog sig. HP syntes, at alle havde det værre end han selv, og selvom Bente virkede stærkere end sidste cirkel og hverken så anklagen eller udfordrende på ham, besad hun stadig den samme tiltrækkende kompleksitet, som en opgave, han måtte løse eller dø i forsøget. Og de havnede hjemme hos ham, og de havnede i sengen, denne gang efter en lille del flaske vin, men Bente var ikke vant til at drikke, og alle de følelser, der var bundet inde i hende, væltede ud og forvandlede hende til en ile, der klamrede sig til ham og forsøgte at presse hans skød ind gennem sig, krassede hans ryg til blods i forsøget på at holde fast, og kyssede ham igen og igen med hans hoved holdt fast i sine hænder. Og selvom han i udgangspunktet var ophidset og afslappet af vinen, fik han meget hurtigt nok. Der var også noget ved hendes løse hud og slappe bryster, der generede ham. I dag på køkkengulvet med Bente liggende på sengen foran sig, kan han ikke se, hvad der skulle være galt med hende. Men dengang var han nødt til at flygte ud på toilettet og fake at kaste op, da han havde været der så længe, at hun kom og bankede på døren for at høre, om der var noget galt. Han var gået i baglås igen. Havde undskyldt sig med, at han ikke havde det så godt. Han kunne ikke tåle vinen og behøvede at sove. Men følelsen af væmmelse og erindringens væmmelse ved at ligge op af hende og ikke turde bede hende om at gå, for igen alting til at knuse sig sammen i ham. Han har lyst til at smadre et eller andet. En følelse, der ikke har været på besøg meget længe. Fadet. Han sidder stadig med fadet i hænderne. Løfter det op over hovedet og skal til at smadre det ned i gulvet mellem sine ben. Da hun uventet ankommer til hans dør og bekymret spørger, om han har det skidt, siden han ikke er kommet til den sidste cirkel. Og da han svarer afvisende, rækker hun ham Irma-posen med fadet. Det er en gave, siger hun. Der er nogle trækninger omkring hendes øjne og mund, som siger et eller andet, han i det øjeblik ikke er i stand til at tyde, men som afslører sig, da han trækker fadet op af posen og holder det i hænderne, stående indenfor i entréen med Bente stående ude på reponen. Hans øjne har vel sagt det hele, men hans bemærkning, da hun undskyldende forklarer, at det er et fad til bananer, får hendes ansigt til at krakelere. Øjnene slukkes for enhver glød, og musen kommer frem og klæder hende i gråt. Huden mister al kulør, håret ophører med at reflektere, og et gråt skær falder over hendes tøj, som om hun står under et drystende loft i en nedrivning. Og inden han kan nå at sige mere, er hun vendt om på hælene
og stormet ned ad trappen med en lyd, som om hele hendes ulykkelige liv har fundet en eneste tone at udtrykke sig med. Nå, du kan godt lide bananer, sagde han. Det var det, han havde sagt. Ikke tak, ikke budt hende indenfor, ikke noget. Det var det, han havde gjort. Den lukkede dør. Den dør Henry efter Arlen, uden vanskeligheder kunne dirke op og mase sig indad og forvandle ham til en mus. H.P. sætter fadet forsigtigt ned på gulvet mellem sine ben, trækker spontant den sprudt og svedstænkende t-shirt op over hovedet og tør over stød af fadet. Farverne er alle sammen bælte. Farverne og bananerne, som i umage dans på de kluntede grønne linjer, gør fadet til det sted i verden, hvorfra bananer bedst kan kalde og lokke og bede om at blive spist. I døråbningen træder han ud over dørtrinet og kysser hende forsigtigt på kinden. Nej, det er ham, der bliver kysset af Bente, som med fadet knudet i armene og et træt, men imødekommende lille smil, derefter lukker døren bag sig og efterlader ham til at gå ud i verden med fred. Det skærer i mit hjerte, det her.